jeg står fint. Ja, Mathias Sanke Jørgensen, I bagud 1-0 her ved pausen. Hvad er det, der ikke fungerede i første halvleg? Jamen egentlig, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke direkte svar. Du virker lidt rystet, er det? Nej, jeg vil, lad være med at gætte ind i det der. Lad være med at lave sådan noget der, det gider jeg ikke. Du virker rustet. Hvor fanden får du det fra? Du svare på mit første spørgsmål. Hvad kan jeg gøre? Du skal da lade være med at stille så ondt til. Jeg kan ikke gøre andet. Det kan du da. Hvad skal jeg gøre? Det er da færdigt. Lad nu være. Lad nu være med at falde ned i den. Bare fordi det er det. Lad være. Ellers så fucking kommer sig undskyld bagefter, når du fucking falder ned. Lad være med det.